Jeg sidder her og laver en fugl ud af ord, og ordene kommer fra et digt af Karen Blixen, der hedder Vinger, som blandt andet handler om længsel, om at længes fra et sted til et andet. Og værket skal indgå i en udstilling på Rungstedlund, som handler om Karen Blixens breve. Og det jeg har gjort, det er jo simpelthen, at jeg har skåret teksten ud af det digt, som hedder Vinger, og ud af det er jeg så ved at forme den her fugl. Og så noget så langt med fuglen her nu, at jeg skal forsøge at begynde at tage den ud af, eller tage skumfuglen ud af ordfuglen, så det kun er ordfuglen, der er tilbage. Så først så vipper jeg lige de her vinger tilbage, så vender jeg fuglen om, og så tror jeg, vi skal prøve at se, om vi nærmest skal sprætte den op, eller løste den her på midten her. Så må vi se. Faktisk er det ikke særlig svært, så tager jeg bare fuglen ud her. Og så skal jeg lige samle dem lidt. Jeg kan godt lige prøve at se, hvordan det ser ud, når den kommer ned her. Og det ligner jo faktisk stadigvæk en fugl.